Altså, jeg deltager i afdelingsmøderne, fordi man skal gøre sin indflydelse gældende. Man er nødt til at møde op og deltage, hvis man vil have lov til at brokke sig bagefter. Gør man ikke det, så har man heller ikke nogen indflydelse. Kan du fortælle lidt om den indflydelse, du har? Hvad er det for nogle ting, for eksempel? Jamen, man deltager jo i de afstemninger, der er, og man kan stille forslag. Og det synes jeg er en god ting. Det er måden at gøre det på. Jo flere der kommer, jo bedre. Jo mere indflydelse får den enkelte på sin boligsituation. Hvad for nogle ting kan du huske, som du har været med til at stemme om, som du synes er vigtige? Sådan noget som altaner. Altanprojektet, som jo var mit barn. Og så fik vi døre, om det skulle være den ene type døre eller den anden type døre. Og der vi skulle have udskiftning af vinduer, og det skulle være den ene slags vinduer eller den anden slags vinduer. Altså, der bliver udsendt materiale til alle beboere i god tid. Indkaldelsen kommer en måned før, og alle forslag, der kommer, de bliver udsendt 14 dage før. Så der er tid til at sætte sig ind i tingene og snakke med sine naboer, eller mobilisere sine naboer, hvis man har lyst til det. Der er mange beboere, som ikke kommer, og det synes jeg er rigtig dumt, fordi hvis man gør sin indflydelse gældende, så skal man møde op på de møder. Og jeg har det sådan, at hvis der kommer 15% af beboerne, altså vi er 90 cirka, kommer der 15 af den omkring 20 stykker, så er mødet en succes. Man kan ikke forvente mere i dagens Danmark.